Så kører vi kraftedme. Velkommen til en video. Jeg har i et par livestreams og i et par Facebook-billeder vist den her computer lidt. Det her, det er et byggeri, jeg har lavet for Enemax. Det er en af mine hardware-sponsorer. Det kunne se deres logo lige her. Jeg har simpelthen lavet det her byggeri her, som indeholder et par ting, som jeg glæder mig til at vise jer. Og hvis I kommer ind til NLP, så vil jeg have den her computer med, så jeg kan se den, og så jeg kan se alt det lys derinde, fordi at Enemax er meget i... Det går meget op i lys, og det går meget op i at være unikke, og det gør det helt klart her. Det er der først, vi skal kigge på her, det er strømforsyningen, der sidder hernede. Det her, det er en Revolution XT 430 watt guld 80+. Der er strømforsyning. Den har et par features. For det første, så er det 80+ guld, som sagt, og så er det... den har heatguard, det vil sige blæseren her, den kører også selvom du slukker strømforsyningen, så vil blæseren stadig lige køre, for lige at være sikker på, at den er helt kold, inden den er færdig. En anden ting er, at den har sorte, flade, slivede cables, det er også noget rigtig specielt. Derudover så har den selvfølgelig twister bearing til blæseren. Det er sådan med, at der er så lidt friktion på blæserpanen som overhovedet muligt, så den larmer overhovedet ikke. En anden ting er, at den er halvmodulær. De basale strømme sidder her i, det er 24-pin connector, det er 8-pin connector til CPU'en, og det er strømkonnektoren til dit grafikkort. De sidder fast monteret, resten det kan man selv vælge. Udover det, så er den Intel Haswell klar også, og den er som sagt ret pæn. Hvis I vil se den her lidt pænere, så kan I gå ind og kigge på nogle af de billeder, der har du på min Facebook-side. Min Facebook-side, du finder nede i beskrivelsen. Udover det, så er det her case simpelthen udfyldt, kan man sige, med en masse lækre blæser. Der sidder en af dem her. Vi har også oppe i toppen, hvis jeg gør sådan her. Der kan se, der sidder også to blæser heroppe. Og så sidder selvfølgelig en white cluster blæser på selve selve køleren også. Også en rigtig lækker blæser. Og der er sådan set rigtig, rigtig mange lækre blæser på den her. Ude i fronten har jeg også en blæser siddende, hvilket simpelthen kan vise dem lidt mere effektivt. Sådan der. Det er utrolig nemt at skille af det her kabinet. Hernede der ser I to lækre Vegas blæser også. De er også lavet af Enemax. Og det fede ved de her blæser er, at man kan pille selve, hvis man, nu gør jeg det ikke, man kan faktisk pille blæserhovedet ud af blæseren på begge to. Men ja, det her det er et lille byggeri, som jeg har lavet, og det er et dejligt kabinet. Det er nemt at skille ad, som I lige så der. Det lyder lidt voldsomt, men det virker. Det er et rigtig lækkert kabinet. Og de her blæser er top of the line inden for Enemax i hvert fald. Men vi kan jo prøve en gang lige at gå det igennem. Som sagt, vi har strømforsyning hernede. Vi har deres rigtig, rigtig lækre luftkøler her, som har nogle meget specielle features. Den er meget, meget ekstremt god specificeret i varmeafledning, virkelig. Og så er den selvfølgelig malet hvid. Det er sjældent, man ser det her, at de malet hvide. Det synes hvide, det er dejligt klassisk rent farve. Og det matcher blæserne og resten af kabinettet også. Udover det, så synes jeg bare, at den er rigtig flot, og den passer godt ind i det her byggeri. Vi har ikke nogen grafikkort i, og vi har ikke nogen SSD'er, der har det skidt. Det er fordi, det er bare et designerbyggeri. Det skal bare se lækkert ud med de ting, som Enemax ligesom kan tilbyde. Og uden et bundkort, så er det bare ikke kunne hænge sammen. Men ja, lad os prøve at tænde det, for jeg har sat det til. Og så må I jo se, hvad I synes om det jo. Sådan her ser det ud, når det booter. Der går lige lidt tid, inden at den blæser herover begynder at lyse. Og det er fordi, at bundkortet lige skal sige, ho, der er ikke nogen bootdisk. Så lyser den op. Går lige et par sekunder, så skal I bare se. Der, så lyser den op. Det her er et rigtig, rigtig lækkert kabinet, og der er rigtig, rigtig mange detaljer ved de blæser her. Som I kan se nu, så kører den en demo. Det vil sige, at den har den her, hvor den kører sådan rundt i ringen. Man kan også få den til at lyse. Hvor den bare slet ikke lyser. Så kan du vælge at få den til at lyse helt, hvor den bare lyser helt op. Du kan vælge et sitrende mønster, hvor at dioderne sådan tænder og slukker meget kort, så ligner at blæseren drejer meget, meget langsomt rundt. Der er også det her. Det er sådan to vinger, der kører rundt, og så den her, hvor det er tre vinger, der kører rundt. Og så er det her, hvor den bare lyser fuldt. Og det er nogle rigtig lækre små lysdetaljer, der er ved den her. Det er en hvid blæser. Ude foran, der har jeg en blå og en rød siden, så I kan se, hvordan de ser ud. Men som sagt, her er lyset i den her køler. Den her, den kan ikke det store, den kan kun tænde og slukke den blæser. Eller det lys, der sidder her. Der er ikke nogen fede effekter eller noget. Oppe i toppen er det samme. De lyser også bare hvidt. Der er ikke nogen effekter. Du kan vælge at tænde og slukke dem på en lille knap. Og det er sådan set nemt nok. Ude fronten, det er det, jeg er lidt mere interesseret i, vise jer. Der ligner det lidt noget fra Pacific Rim. Der har vi simpelthen de her to blæser. Og det ser sygt ud på kameraet, og sådan ser det også ud i virkeligheden. De her to blæser kan nogle rigtig, rigtig syge ting. Det her det er vist den røde, så jeg kan få den til at lyse helt. Og jeg kan se, hvor sygt det ser ud. Det ligner sådan et eller andet Pacific Rim generator eller et eller andet. Ja, der er selvfølgelig slukket. Der er fuldt. Der er det her, hvor den blinker. Og så er det, hvor den kører med to. Og det, hvor den kører med tre. Jeg synes, det er nogle rigtig, rigtig frække blæser. Og den er samme med den blå hernede, den kan man også sætte til det her. Jeg synes bare, de er rigtig, rigtig flotte, de her blæser.
Det her sidrende look, som den laver nu, det har jeg altså ikke set før. Det går jo meget, der ikke har så mange af de her blæser, men det ser, hvis jeg skal kigge på dem, hvis jeg kigger på dem som menneske. Nu ved jeg godt, nu er det kameraet, der kigger lige nu, og der kan I måske ikke helt se det. Men for mig, der ser det ud som om, at den drejer ekstremt langsomt rundt. Du kan godt se en lille bitte smule på, men det er, så min kamera kan ikke opfange det. Jeg ved ikke, om det er noget at gøre med framesen eller andet, men de ser ud som om, de drejer meget langsomt rundt. I kan se det hernede, der ser ud som om, det drejer meget langsomt rundt. Og det er jo nogle fede detaljer, og jeg kan rigtig godt lide de her blæser, de er super cool. De ser også rigtig, rigtig frække ud. Men ja, det er de to blæser i fronten, og det er dem, man kan programmere fuldt ud. Den værste her kan du også programmere dig, det er de her 4-5 pre-installerede indstillinger. Du kan ikke selv tilføje det med bagblæseren, det er det samme som de to i fronten. Den kan de samme ting. Det er det der langsomt, hvor den sidrer. Det her det er 1 og 3 vinger, eller 2 og 3 vinger. Og så selvfølgelig lyser fuldt og lyser slet ikke. Så ja, de har nogle ret fede effekter, de her blæser. Jeg synes bare, at Enermax's kabinet er rigtig lækkert. Jeg har lagt en masse billeder ud af det, som sagt, på min Facebook, hvor jeg kan gå ind og tjekke det ud. Og ellers så er der ikke så meget andet at sige, end at det her kabinet, det vil stå og lyse oven på min lille bord, der hvor jeg sidder og spiller, til NM. Og så kan I nemt se, hvor jeg sidder, fordi at der står det her lille lystårn og cirkulerer ovenpå. Så tak fordi I gad at kigge med, og tak til Enermax igen for at have valgt at sende de her ting, så jeg kan vise det frem til jer til NL Party. Og som sagt, det er de blæser, der sidder i, de hedder Vegas. Jeg har faktisk pakken her. I kan nok ikke se det så skide godt, men der står simpelthen Vegas, og så er det med deres udtalelige blades. Altså du kan tage blæseren ud af rammen og vaske den. Du kan selv indstille omdrejninger på selve blæseren, hvor meget hunden skal køre rundt. Og så har vi selvfølgelig det her adjustable hack speed, som jeg lige snakker om. Så det er en rigtig lækker blæser, og de fås i flere farver. Blå, rød og hvid. Jeg har fået den her hvid, og der er blå, og der er rød. Så der er alle tre her. Men i hvert fald, tak fordi I gad kigge med. Mit navn er Gex. Husk at tjekke Enermax ud. Og vi ses i næste spændende video.